Det er populært med street food i dagens Danmark i mange udgaver. Dog er guldkyllingen ved menu på Langenæs pioner på området. Da den startede i 2013, var der blot oste- og fiskebiler i gadebilledet. 10-årsjubilæet kan i år fejres af grillvognsbestyrer Poul Werner Pedersen, bedre kendt som Slætteret PV. Og der er altid en frisk kylling på spydet, fortæller han. Jeg er klar på den måde, at de første 8 kyllinger er set færdig nu her klokken 5, 10:05. Og jeg rykker dem ud på nummer 2, sådan at de bliver holdt varme, de der 80 grader. Og så rykker jeg de resterende op og tager nye inden fra køleskabet, som jeg har gjort klar på spydet. Og så kører de simpelthen lige så stille op, sådan at der hele tiden er en frisk kylling. Ligegyldigt om du kommer klokken 5:30 eller klokken 7:30. Så butikken åbner klokken 5, og der skal jeg så være klar med de første kyllinger. Sådan at heldigvis er folk meget sulten der klokken 5. Samtidig så har jeg jo gjort min spyd ren derhjemme, sådan jeg kan være klar herinde. Og så skal jeg lave gurkesalat herinde og mixe noget coleslaw-salat. Og så er det altså bare åbent. Kan du huske nogle gange, hvor du ikke har kunne komme frem, simpelthen på grund af sne, eller? Nej, men jeg kan huske her for nylig, jeg kunne ikke åbne, fordi det stormede på mig. Det er den der storm, der var i januar, i februar måned. Der kunne jeg ikke åbne. Men ellers har det været åbent. Ja. Okay, så det er sjældent? Det er meget sjældent. Kan du fortælle lidt om starten på guldkyllingen? Jamen, der skal vi jo tilbage til 2010-2011. Hvor vi fik den idé, at vi skulle lave salgsvogne for en supermarked. Og der startede vi så den første vogn op her på Langenæs, og det er faktisk den, som PB han driver i dag. Og det er ja, så 10-11 år siden jo. Det her det er faktisk første gang, at vi bestiller ham. Ja. Men jeg går forbi her tit, så det tænkte jeg i dag, det skulle vi prøve. Jamen, jeg kan da godt lide kylling. Jeg elsker kylling. PV, hvad siger du til billedet her fra Gerners Grill? Jamen, det er jo 24 år af mit liv. Så det var også en god tid. Men vi havde åbnet om natten, og var meget travlt om natten. Og jeg er jo blevet en ældre mand, så jeg kan ikke holde mig vågen om natten. Så det er mere at sælge kylling om aftenen i stedet for. Hej, hej. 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 Hej, hej.